H. Daugaard er en transport- og logistikvirksomhed med afdelinger i Danmark, Luxembourg og Tjekkiet. Vi laver customized logistics, det vil sige kundetilpassede løsninger på lastbil, på bane, på skib, lagerhoteller. For os er der et kæmpe potentiale med AI omkring hele vores logistik-setup, og derfor tilmelder vi os AI Danmark. I samarbejde med Alexandra Instituttet har vi jo fået blik for, hvordan vores data ser ud, og hvilket arbejde der har skulle være i det. Så det har været en stor aha-oplevelse for os. Det, der gør vores case lidt speciel, det er, at vi arbejder med det, der hedder Customized Logistics. Og derfor har det været vigtigt for os at være med inde over selve udviklingen af den her optimeringsmotor. Fordi vi ikke bare kan tage en af de her hyldevarer og anvende, fordi vi har så mange forskellige kundebehov. Det er helt konkret, vores programmer kommer til at gøre omkring AI, er, at vi kan optimere vores ruter på tværs af vores selskaber, på tværs af landet og hele optimeringsdelen omkring vores trailerudnyttelse. Potentialet er, at vi kan spare en masse kørte kilometer. Det kan både spare CO2, og der er selvfølgelig også en ressourcegevinst ved at køre så lidt som muligt og få leveret så meget som muligt. AI-potentiale er meget stort ved H. Daugaard. Dem, der planlægger vores ruter i daglig, optimerer vores trailer, at de får en rigtig stor glæde af de her AI-værktøjer, og på sigt vil vi bedre kunne integrere på tværs af afdelingen, både her i Danmark og i udlandet. Det er et kæmpe skulderklap at være nomineret til Industriens Fonds AI-pris. Det viser, at vi er på rette vej, og præmien kan gøre, at vi kan tage det her endnu videre.